Du lytter til yoga-podcasten. Jeg er din vært, Maria Gullager, og hver uge kan du lytte til lyden af et bedre liv. Hvad er Bowspring? Hvordan inviterer det os til at leve autentisk og fra hjertet? Er Bowspring et nyt sæt af yogastillinger, man kan bruge i en anden yogatime? Hvor er det, man skal springe hen, og hvad har det hele at gøre med en tidsmaskine? Velkommen indenfor. Udsendelsen i dag skal handle om Bowspring, og jeg sidder her med Ditte Bykjær Holm Nielsen. Velkommen til yoga-podcasten. Tak skal du have, Maria. Du er Bowspring-underviser. Ja. Men vi er jo mange, der kender dig som yogalærer i restorativ yoga. Så jeg er meget spændt på at høre din rejse, og hvad for nogle konsekvenser det har haft for dit virke som yogalærer. Du nu er gået over til at undervise kun i Bowspring, som jeg kan forstå det. Ja. Ja. Hvad er det vildeste, der er sket, siden du har taget det skridt her? Det vildeste, det er vel nok den indre proces, der ligesom går i gang, når man begynder at praktisere Bowspring. For mig er det, eller man kan sige, der er sket flere ting, for det er jo både på et fysisk plan, men det er også på et indre plan. Ja. Men det er meget det her med at opleve, at man står med sit eget liv, og at man er fuldstændig ansvarlig for, hvad man får ud af sit eget liv, og hvad man ligesom kan give til andre gennem det liv, man nu selv har. Jeg synes, den ansvarlighed, den er kommet så meget frem hos mig også, og blevet så klar hos mig. Når den ansvarlighed, den bliver så tydelig, så sker der faktisk det, at man også bare gør det, der ligesom skal gøres. Wow. Og det, man ligesom mærker indefra, jamen, det må ske. Og en af de ting, der måtte ske for mig, det var lige præcis det her skift, at jeg måtte slippe den gamle underviser, altså den gamle Ditte yogalæreren. Okay. Og jeg måtte slippe en del af alle de elever, som synes, at det, jeg lavede dengang, var spændende. Og så invitere mig selv hen et sted, hvor jeg ligesom følte, at her var jeg mere mig. Her følte jeg mig hjemme, her følte jeg mig sand, og det var det her, jeg virkelig kunne give nu til andre. Ja, for det er jo netop det, jeg tænker på, når jeg siger konsekvenserne af det. Så tænker jeg, at du må tale til nogle andre nu, end tidligere. Eller hvad? Er det et andet segment, ligesom? Man kan sige, at i kraft af, at Bowspring ligesom har et lidt andet øjemed, altså det har en anden hensigt end traditionel hatha-yoga, så når det vil noget andet, så er det jo også klart, at der vil være nogle andre folk, der ligesom føler sig tiltrukket af Bowspring. Ja. Så det, som jeg egentlig oplever, det er, at Bowspring både rummer dem, der gerne vil have en meget god workout, altså en god fysisk praksis, ja, og dem, der har brug for at få mere fokus, men også dem, der er meget sensitive og åbne, og nænsomme i deres kroppe. Dem, der er mere dansende, men også dem, der er mere akrobatiske. Mm. Så jeg oplever, at det rammer bredt. Det går helt ud i retning af løbere og atleter, af sportsfolk. Og så helt over i danserne og til helt almindelige folk, som bare gerne vil træne deres krop og holde sig selv i gang. Ja. Vi skal jo omkring det her emne på alle mulige måder. Vi starter med lige at få lidt mere viden om, hvad det er for noget. Og så skal vi igennem en hypnoserunde. Det bliver også sjovt. Og en excentrikerrunde, hvor jeg lige kommer med mine indvolde. Og så, hvis jeg har nogle upassende spørgsmål til sidst, så tager vi dem. Så hvis du lytter med her og ikke forstår, hvad Bowspring er endnu, så det kommer. Altså, kunne man spørge sådan her, yoga, er det det? Er det ikke yoga, eller hvad? Ja, du kan se, jeg starter med et ømme. Yeah. Og det er fordi, at der er ikke noget klart svar på det her. Jeg vil sige, det kommer an på, hvad vi definerer som yoga. Ja, så det gør det. Hvis vi definerer yoga som de traditionelle asanas, som vi jo kender, trikonasana, bhadrakonasana osv. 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 Den asana-træning, ja, vi siger, det er det, som vi laver, når vi træner, så er Bowspring ikke yoga.
Der vil være stillinger, helt klart positioner, som man kommer ud i, som vil minde utrolig meget om. Helt klart. Ja. Fordi der er inspirationer. Man kan sige, at bogspring på mange måder er sprunget ud af hatha yoga. Fordi Desi Springer og John Friend jo begge to har deres rødder der. Ja. Så, og det er dem, der har startet. Desi Springer og John Friend, ja, fra USA. Denver, Colorado. Ja. Det er dem, der ligesom har grundlagt den her praksis. Primært Desi, der har leget med en masse ting igennem nogle år med sin egen krop. Ja. Og så John, der ligesom i en god rumtid har kigget skeptisk på hende og kommenteret. Ja. Og så på et tidspunkt ligesom opdager, hvad er det, hun har gang i. Det er spændende, det her. Og så begynder at systematisere det, hun har gang i. Og det minder om din egen rejse. Eller hvad det her med at have leget med nogle stillinger og finde ud af, jeg skal ikke lave traditionel yoga længere. Man kan sige, at min rejse i den traditionelle yoga, det var er jo, at jeg har søgt igennem nogle forskellige stilarter, og mange af de stilarter, jeg har været igennem, har jeg fået en masse, men der har aldrig været en stilart, hvor jeg følte, her er jeg fuldstændig hjemme. Nej. Aldrig. Her er jeg fuldstændig klingen, det er rent. Det heller ikke i restorativ yoga? Nej. Nej. I den restorative praksis, som mange jo vil kende mig fra, altså, der har jeg fået utrolig meget i forhold til det at balancere nervesystemet, og det at vende dybt ind og hjem i mig selv. Det at være i stillhed i mig selv, og det at kunne være i verden fra et stille sted inde i mig selv. Men det, som jeg har savnet med den restorative praksis, det er jo så, hvordan er jeg super aktiv med det her stille? Hvordan forsvinder det ikke på nogen måde? Hvordan bliver det levende fuldstændigt ud i hele min krop? Og det, jeg oplever tit, også oplevet med mig selv, og som jeg ser med mange elever i den restorative praksis, det er, at vi spacer lidt ud. Så vi suser lidt væk fra vores krop i virkeligheden. Men vi lander os. Vi bliver grounded, men vi spacer også lidt ud. Og det, som jeg meget har søgt, det er, hvordan kan jeg være fuldstændig landet og samlet i min krop? Ikke space ud på nogen måde. Fordi det er en af de ting, som jeg har haft meget nemt ved som person. At space ud? Ja, eller? Altså ja. At forlade min krop. Nå, altså ja. At lade bevidstheden kunne åbne så nemt. At være meget sensitiv og ultra åben. Ja. Så mit øjemed har hele tiden været, ikke kun at være bevidsthed, ikke kun at være ånd, men også at kunne lande og at lade ånden eller sjælen eller bevidstheden, consciousness, lade den ligesom flette sig ind i cellerne i kroppen for alvor. Ja. Altså i virkeligheden kan man jo sige, den er jo aldrig forladt kroppen. Nej. Så er vi her jo ikke. Men det er fornemmelsen af at være fuldt til stede som bevidsthed i cellerne i kroppen. Ja. Og det har jeg ikke på samme måde. Det har jeg savnet igennem den restorative praksis. Så det har kunne lande mig og grounde mig, men aldrig rigtig gjort, at jeg følte mig levende for alvor i kroppen, når jeg ligesom stod op og ud af de restorative stillinger. Når jeg skulle ud og skulle være aktiv, når jeg skulle være danse med nogen, eller når jeg skulle bare det, jeg skulle sidde og snakke med nogen andre. Hvordan er jeg ligesom levende derfra? Men det er jo også rart, den der afslapning og afspænding, der sker, når man lader sig selv space ud, som du kalder det. Ja, man kan sige, at på mange måder, at for mange mennesker, at det er jo et helle, vi går til, når vi synes, at hverdagen bliver for meget. Ja. Så vi går ligesom i enten eller mode på en eller anden måde. Så forlader vi lige kroppen lidt, eller vi kollapser, som jeg også kalder det. Så splatter vi lige helt ud hen over nogle pøller. Og det, som jeg rigtig gerne, jeg søgte med mig selv, det var ligesom, hvordan kan jeg være fuldstændig vågen og klar, og fuldstændig landet i min krop, og samtidig helt afspændt og hvilende. Ja, så det er ikke hårdt arbejde. Det er ikke sådan, jeg skal høre det. Nej, du er fuldstændig afspændt. Det er nemlig ikke enten eller. Nej, okay. Det er ikke, og det er det, derfor har jeg oplevet, at den restorative kunne ikke gøre mig til det, som jeg kalder menneske. Det, som jeg kalder at være menneske, det er human being. Mm. Det er egentlig, at når væren eller bevidstheden er i alle cellerne i kroppen. Ja. Og det har jeg ikke oplevet, at den restorative kunne give mig, fordi det var så nemt at smutte ud.
Det var så nemt at give slip. Og den kunne ikke vise mig, jamen, hvordan går jeg så som menneske, altså human being. Altså at gå, du mener rent fysisk, hvordan skal jeg gå? Så det, fysisk gå. Hvordan skal jeg gå? Fysisk tale. Hvordan skal jeg egentlig gå, Ditte? For det har jeg tænkt på. Jeg har jo prøvet nogle af dine klasser, og det er noget med, at det er lidt dinosaur-inspireret. Ikke? Altså, jeg skal strutte med... Kan du lige beskrive, hvordan er det, jeg skal gå optimalt? Yeah. For at bære min krop på den i bowspring. Med bowspring alignment, kan man sige. Ja. Med bowspring alignment, så starter vi altid i hjertet. Okay. Ja. Ikke i fødderne. Ikke i fødderne, nej. I hjertet, ja. Og heller ikke i hovedet. Nej. Vi starter i hjertet, i hele brystområdet. Så det første, man ligesom inviterer til at være fyldt og frit og åbent og levende, det er hele brystområdet. Og midten af brystet, det er hjertet. Mm. Her ved brystbenet omkring. Ja. Så det skal være fuldt og stort og udvidet. Så hvis du kan forestille dig ligesom en badebold eller en ballon, som udvider sig til alle sider. Ja. Så skal dit bryst også være udvidet. Både til siderne. Ja. Ribbenene skal udvide sig. Og så skal det være udvidet bagtil. Og helt ned til omkring de nederste ribben på bagsiden. Og det skal være udvidet fortil samtidig med bagtil. Og op omkring din kraveben. Så du får bredde over og fylde over dine skuldre. Også på mine udåndinger? Også på dine udåndinger. Ja, okay. Så man holder, man inviterer sig selv til den her store, åbne, frie rum. I starten så vil det være meget åndedrættet, der inviterer os ind i den her åbne. Ja, puster det op. Ja, der åbner dig på den måde. Men mere og mere så vil man opleve, at det bliver en ny vane bare, at stå åben fra hjertet af. Ja. Og man så arbejder man fra brystet af hele det her, og løfter brystkassen opad. Og så er den afgørende, når du siger, hvordan skal vi så gå? Ja, hvordan skal kurven være? Der er det faktisk afgørende, at vi leder vores liv fra hjertet af. Ja. Så vi går ud i verden fra hjertet af. Så hjertet det og brystområdet, det er faktisk det, der er allerforrest, når vi går. Det skal være komplet åbent, eller hvad? Ja. Ja, på alle sider ligeligt. Det vil sige, ikke kun bagsiden, ikke kun forsiden. Også siderne. Også siderne. Under armhulerne. Også op under armhulerne. Og også ind mellem dine skulderblade. Der er der også fuldstændig fyldt ud. Ja. Og helt op til halsvivlerne. Der er bare åbent. Der er bare frit og åbent rum indenfra. Ja. Og hvad så påvirker det rygvivlerne? Jamen, så holder man så den fylde der. Ja. Det er det første, man går til. Ja. Og fra brystet, så inviterer man så armene til at komme med. Ja. Og i bogsmænd så betragter man armene som vinger. Ja. Som vinger, som kommer fra hjertet. Så man kan sige, at hjertet, de har vinger. Ja. Eller fra hjertet kan du ligesom arbejde ud igennem dine hænder og gøre noget. Du kan gøre noget, fordi vores hænder er jo noget af det mest manipulerende, vi har. Ja. Uha. Ja. De gør jo alt muligt, også som vi er ubevidst om. Ja. Ja. Ligesom vores ansigt gør, og ligesom vores ord gør. Ja. Så hvordan kan vi arbejde med helt vågne, bevidste, fra hjertet af og ud igennem vores arme? Mm. Så brystet og armene, det er det første, man går til. Og armene rækker I sådan frem, eller gør vi i bogspring, rækker I armene frem og lukker hånden? Ja, i hvert fald i nogle stillinger. Du må tilgive os, Ditte. Vi skal lige lære det. Man kan sige, i virkeligheden så kunne du holde fingrene i en hvilken som helst position, og armene også. Ja. Men det er nemmere at lære at bruge kroppen med brug af bowspring-metoden, når du har armene foran kroppen, og når du lukker hånden lidt. Ja. Så måske vi kan snakke mere teknisk om det på et senere hen, men for lige nu i hvert fald bare. Det er nemmere at lære teknikkerne, når vi har armene foran. Men det er ikke umuligt at have armene alle mulige andre steder. Nej, okay. Godt. Og hånden er lukket, og det er ikke så vigtigt igen, hvordan den er lukket. Det er mere vigtigt, hvad du gør i selve dit bindevæv og i muskulaturen i hånden. Mm. Og det er det, som vi inviterer gennem de her forskellige hånd. Mm. Vi kan kalde det mudras eller håndgestus. Ja.
Så de forskellige håndgestus, de inviterer dit bindevæv og okay. din muskulatur til at arbejde på en særlig måde. Ja. Og det er egentlig derfor, når man kigger på bowspring, så ser man ligesom, fødderne gør nogle mærkelige ting, ja. Fingrene gør nogle mærkelige ting. Det var ja. Da helt absurd, så detaljeret det også kan se ud. Ja. Og det er altså fordi, at man arbejder med bindevævet derudfra. Ja. Men så tilbage til det der med, hvordan ja. Vi går. Fordi præcis. Brystet, det går så først. Ja. Det er hjertet. Ja. Ude i verden, led dit liv fra hjertet af. Og så kommer vingerne på derfra. Og så det næste, som vi skal have fat i, det er så hele det, som man i bowspring kalder for rødderne. Så man kalder brystet for heart, og så kalder man armene for wings, mm-hmm. og så kalder man hofterne, knæene, ankler, ben og fødder for the roots, okay. rødderne. Yeah. Og de rødder, dem vil vi gerne have dybt grounded. Yeah. Og det gør man gennem bowspring-metoden bedst ved at have de her flexede hofter, flexede knæ, flexede ankler, og så arbejder man på forfoden. Jeg forstår slet ikke, hvad en flexet hofte er. Det betyder, at den er bøjet. Nå. Den er bøjet. Altså, hvor man så svajer? Du laver et kip i bækkenet, kan man sige. Ja. Ja. Og man bøjer sin knæ lidt, okay. og man bøjer sin ankel lidt, og så har man mest vægten ned i forfoden. Okay. Ja. Og så når hjertet ligesom er det, der leder først, så er det også foran din hofte. Ja. Ja. Og det er egentlig noget af det, når rødderne først begynder at slå rødder igennem den helt specifikke teknik, som der er i bowspring, som løber igen helt ned fra under fødderne, helt ud ved tæerne, ligesom vi snakkede om med hænderne, så og hele vejen op. Og når hjertet leder forrest, og hofterne ligesom går lidt bagud og løfter sig lidt op, så kommer der det her, som mange jo hæfter sig ved som det første, når de ser bowspring, det her lændesvaj. Ja. Ja. Og hvis man ligesom ser en person i bowspring stående i en stilling, som vi kunne kalde, der hedder Earth Pose, altså jordens stilling, som er sådan en udgangsstilling, man kunne sammenligne den lidt med Mountain Pose. Ja. Så når vi står i Earth Pose, så står man altså med hjertet foran der, hofterne lidt bagved, og så de her flexede knæ, og dybt landet ned igennem forfoden med lette hæle. Mm. Og det sidste, der så kommer på, når vi skal gå og stå, det er jo så hovedet via aligner. Ja. Og der i bowspring, så arbejder man med, at halsen er virkelig åben, ja. Ligesom buen faktisk også er det. Fordi enden går bagud, ja, så og bagved, ja, så bugen er lang og åben. Ja. Og det samme med halsen også. Så der er en naturlig kurve i din nakkevælve, i nakken, ligesom der er en naturlig svaj nede i din lænd. Men okay, kan jeg gå sådan, eller er det kun på måtten? Altså, kan jeg gå sådan? Ja, du kan gå sådan i din hverdag. Ja, du gør det jo. Jeg vil sige... Ja, altså, jeg synes, jeg kan se det på dig. Ja, for mig har min praksis... Min bowspring hverdagspraksis, den kryber ligesom ind i hverdagen, ja. I aktiviteterne. Jeg havde en elev den ene dag, vi gik ned efter en klasse, og så kom vi ned på gaden, og så stod vi og snakkede, så siger hun til mig, det er ligesom, det ikke vil forlade mig. Det vil ikke forlade mig. Det sidder i min krop. Ja. Så ja, hvis man hører det nok gange. Ja, og jeg tror jo på, at det er fordi, at kroppen godt kan lide det her. Ja. At det er faktisk, fordi den føler sig super stærk på den her måde. Og det er faktisk også, fordi den nemt kan bevæge sig på den her måde. Så det er ikke noget, en ny opdagelse for kroppen, det her. Det er faktisk en genopdagelse. Mm. Den ene dag så vi også, nogle elever og jeg, vi så en lille baby, da vi kom ud efter en praksis, ja. Som lå på knæene, og ligesom på alle fire, og så rockede numsen frem og tilbage. Og det ligner umiskendeligt noget, som vi laver i bowspring, og ja. Eleverne sagde med det samme, den bowspringer, ja. Den bowspringer. Ja. Og i virkeligheden så vil jeg sige, nej, den bowspringer ikke. Fordi det vi gør, når vi bowspringer, det er jo, at vi bruger nogle helt specifikke teknikker, som John og Desi Springer og John Friend har sat nogle særlige ord på. Det er det, jeg vil kalde for bowspring. Ja. Men i virkeligheden er det, som de gør, som jeg oplever det, det er, at de sætter ord på noget, som er fuldstændig naturligt for os, og det, som barnet gør,
når det lærer at kravle og lærer at gå. Så det er sådan helt de mest optimale måder at bevæge sig på. Ja. Mm. Og hvis du ser sådan et lille barn der, så er det jo fuldstændig stort og fyldt som en ballon i sit bryst. Mm. Og det sidder jo med den der lethed, når det sidder fuldstændig løftet. Og det kan man få tilbage? Det kan man i den grad få tilbage. Jeg har oplevet i min krop virkelig at blive, føle mig meget mere, meget lettere. Meget lettere. Også bare en, altså en, du snakker ikke før yoga nu. Du snakker i forhold til yoga. Nu snakker jeg, ja. Yoga. Jeg snakker efter jeg begyndte på Bowspring. Ja. Ja. De sidste 2 år har jeg lavet Bowspring. Ja. Intensivt, vil jeg sige. Ja. Og ja, der oplever jeg, at min krop føles lettere. Jeg har nemmere med at bevæge mig. Jeg føler mig tryg i min krop. Jeg føler mig sikker i min krop. Og det gjorde jeg ikke før. Jeg var meget mere bange. Jeg var meget mere bange for ligesom, det vi snakker om, det her med at space ud. Jeg har en tendens til ligesom at forlade min krop. Så det kunne jeg være meget, det kunne jeg være utryg ved. Særligt hvis jeg kom ud i pressede situationer. Vi kan jo snakke om håndstand. Der er super mange, der er bange for at stå på hænder. Eller, altså, eller hovedstand. Jamen sådan nogle ting. Ja. Der har du ikke bange længere? Der kan jeg mærke en meget, meget større sikkerhed, for jeg mærker, at min krop er et sammenhængende hele. Og det oplevede jeg ikke før. Jeg kan huske tidligere, nu har jeg jo også praktiseret en del af Nusara førhen, ja. Og der kan jeg huske, at jeg snakkede med en af underviserne der, Ross Rayburn, om den her sanselige fornemmelse, jeg havde af kroppen, med, som om den havde huller. Jeg oplevede, at der var ligesom nogle sorte huller i min krop. Ja. Der var nogle steder, som ikke var forbundet med nogle andre steder, og der var også nogle steder, som ligesom var sorte eller døde, og andre var ligesom lysende og levende. Så du vidste godt, ja, at det var ikke nok? Jeg vidste her, godt, der var ikke sammenhængskraft nok. Nej. Og med den her sammenhængskraft, som jeg oplever, der er kommet igennem Bowspring, så oplever jeg også større tryghed og tillid. Altså, jeg er i min krop. Jeg er min krop. Ja, ja. Så yoga var ikke nok for dig til at opleve det? Åbenbart ikke. Nej. Jeg siger jo ikke, at det er, så, ikke, at det er sådan for alle, men for mig havde jeg brug for det her, som jeg kalder at blive menneske. Ja. Ikke kun enten at være bevidsthed, nej, eller at være krop. Nej. Så egentlig, på den måde, så er det jo yoga, ikke? Fordi det er jo foreningen. Så det er bare for ikke at blande det sammen med noget andet, at... Jeg vil lige præcis sige det på den måde også, Maria, at lige præcis der kan vi sige, det er yoga, det er den forening, der er jer. Og så kan vi jo kalde det, vi laver, hvad som helst. Fordi det, som vi i dag kalder yoga, og det, vi kender som yoga i Vesten, det er jo asanas. Ja. Men yoga er jo lige præcis det merge, som vi snakker om her. Altså når krop og sind, eller når bevidstheden og cellerne, eller når vi virkelig er bevidste i cellerne, ja, når vi får lov at være levende på den måde, ja, og vi får lov at træde ud i verden sådan fuldstændig sande, så, ja, præcis, så bliver det jo yoga. Ja. Og det er derfor, jeg kalder det her yoga-podcasten, og folk så er overrasket over, at det ikke er en masse stillinger. Ja. Så det ikke nødvendigvis er fordi yoga, vi snakker den om. Samtale, vi har lige nu, det kan jo også være yoga. Ja, ja. Det er forenende. Ja. Ja. Hvad vil du helst? Hypnoserunde eller excentrike runde? Nu får du lov at vælge. Ej, hypnose, det er jo alt det der med at space lidt ud. Ej. Du gør det. Lad os høre det. Nu får du endelig lov. Lad os høre din hypnoserunde. Jeg synes, det lyder spændende. Ja, det er faktisk også lidt vildt. Det er gode ord, du har på dem. Ja. Gode ord, Maria. Vi prøver. Ja. Jeg har jo nogle evner. Så vi lukker øjnene. Er du med på det? Ja. Okay, vi lukker øjnene. Og man er velkommen til at gøre det med derude. Og så begynder vi at fordybe vejrtrækningen. Og så forestil dig, at du går ned af en trappe. En lang, lang trappe. Skridt for skridt. Du kan ikke helt se, hvad der er dernede. Du går bare lidt så langsomt ned. Og nu tager du de sidste par skridt ned
og du begynder at se, at der er sådan en eng her, du kommer ud til. Så det er et åbent landskab, du kommer ud til. Vejret er godt, alt er godt herude. Og herfra er du i fuld kontakt med din krop og med naturen omkring dig, og du kan slappe helt af. Du skal ikke præstere noget, du skal ikke være noget. Måske lægger du dig i græsset. Måske gør du noget andet, end du har lyst til. Så du er bare her i den her idyll setting, hvordan end det ser ud i dit hoved. Forestil dig nu, at du har muligheden for at gå ind i en tidsmaskine. Du kan lige gå 15 år tilbage. Hvis du går ind i tidsmaskinen, så kan du lave der, lige præcis der, som du vil i dit liv. I de her 15 år, der er gået. Hvis ikke du går ind, så kan du ikke lave noget. Hvad vælger du? Jamen, jeg vil ikke lave noget. Så du går ikke ind? Nej. Jeg synes, det er dejligt der, hvor jeg er. På engen. Du er også ude på en eng. Okay. Det er vidunderligt, og jeg ligger og kigger op i skyerne, og skyerne de tegner former. Ja, hvordan ser det ud? Jamen, det er sådan en åben eng, og der er smørblomster, der er sådan nogle gule smørblomster, og der er græsser, forskellige typer af græsser. Og så kan jeg mærke vinden, og så er der den her blå sommerhimmel, og der er lunt. Og så er der hvide skyer, der ligesom i formationer ligesom flyver omkring eller kommer forbi mig derop. Og jeg ligger lidt som og kigger op, som om at kender du fornemmelsen af, når verden drejer lidt rundt om en. Ja. Så det er fornemmelsen af, at jeg er stille, og verden drejer om mig. Ja. Verden drejer. Ja. Yes. Ja. Så jeg vil ikke gå tilbage, Maria. Er du lykkelig? Det lyder lykkeligt, nemlig. Ja, det er meget tilfreds i hvert fald. Ja. Og jeg har sådan en oplevelse af mig selv lidt som barn, det må jeg sige. Det er lidt som at ligge der med bare ben og bare arme i græsset. Okay, fra det her sted. Så du bliver i det her sted. Ja. Hvad er så dine tre budskaber til verden? Hvis du skulle sige tre ting. Det her. This is the real deal. Hvad skulle det så være? Tre sandheder. Ja. Jeg kan i hvert fald sige noget, som er sandt for mig. Ja. Det må være det, jeg kan sige noget om. Og det er min kærlighed til at ville tjene andre eller hjælpe andre i deres healingsproces. I deres proces med at blive hele mennesker. Med at blive det, som jeg kalder human being. At lande i sig selv som sig selv. Virkelig bare at være sig selv. At være menneske. Er det her en? Det var en. Okay. Og den anden, det er... Ja, der er i hvert fald en anden. Og det er, at den her proces med at blive mere menneske, det kan ikke gøres alene. Vi er nødt til at hvile ind i hinanden. Og vi er nødt til at turde stå sårbare over for hinanden. Vi er nødt til at turde sige, hvad der foregår i os. Vi er nødt til at turde dele med hinanden, når vi føler, at vi falder og slår os, og når vi har brug for guidning, eller vi har brug for nogen, der bare går turen ved siden af os. Ja. Så fællesskabet, det er meget vigtigt lige nu. Og den sidste dimension, den sidste ting, det er virkelig at lade hjertets kvaliteter komme mere i spil. Så det er at det her med at lede sit liv fra hjertet af. Vil du selv ønske, du havde gjort det noget tidligere? Jeg vil have dig til at fortryde lidt. Jamen det, jeg tror ikke på at det foregår på den måde. Nej. Eller jeg kan mærke at det ikke ligesom, i min egen proces har det ikke foregået på den måde.
Det er ligesom, det er en dyb beslutning, man gør fra hjertet af os. Så det første, man jo kan gøre, det er at komme i mere og mere kontakt med sit hjerte. At man i den grad er nysgerrig på, hvad er hjertet for noget? Hvad er hjertet? Og hvordan, hvad betyder det, når jeg er levende og sammen med andre, fra et sted, hvor jeg føler mig mere sand? Fra et sted, hvor jeg føler mig fri? Fra et sted, hvor jeg føler mig venlig? Fra et sted, hvor jeg ikke behøver at dømme mig selv eller andre? Fra et sted, hvor jeg er modig og tør være helt nøgen og ærlig med alt det bullshit og lort, som jeg også kommer til at lave? Ja, nu begynder det at røde lidt, ikke? Fordi det er der, vi er nødt til at gå hen. Ja, ja. Så det er dine tre. Ja. Det er human being, det er fællesskab, som jeg hører det. Ja. Og så er det at undersøge hjertet. Ja, at leve fra hjertet. Leve fra hjertet. Ja. Ja. Okay. Vi skal have dig ud af det her lykkelige sted. Så du kan rejse dig, hvis du har lagt dig, og finde tilbage til trappen. Og måske er det en virkelig flot trappe den her gang, som leder op til et endnu flottere sted, end hvor du kom fra. Så begynder du bare at tage skridt op, lige så langsomt går du op. Lettere og gladere end lige før. Og med et par dybe vejrtrækninger kan du den går ind og åbner. Og du er kommet helt op. Hvordan har du det nu? Ja, tak. Har du det bedre? Ja, det var så fint. Godt. Ja, rigtig, rigtig fint. Det var, du havde det virkelig godt. Ja. Derude. Ja. På engen. Jeg vil sige, derude er derinde. Ja. Ja. Det er helt klart derinde. Ja, det kan jeg høre. Og du blev ikke fristet af tidsmaskinen? Nej. Nej. Jeg vil sige det sådan her. Der er virkelig sket ting i mit liv, som jeg fra et perspektiv og med mit hoved kunne sige, det var dog synd for mig. Hold det op. Ja. Og hvor har det været meget hårdt for mig. Ja. Og jeg har dog haft det meget sværere end mange andre. Ja. Eller hvad jeg kunne finde på at sige. Ja. Ja. Men fra et andet perspektiv er det lige præcis nøjagtigt de samme oplevelser. Nøjagtigt. Det at jeg var mig på den måde lige præcis der, og at jeg kun var i stand til at være mig på den måde, som jeg var i stand til det der, der gør at jeg er som jeg er i dag, og at jeg kan og at jeg kan være med mig selv som jeg er i dag, og at jeg kan leve mit liv som jeg gør i dag. Wow. Ja, okay, vi skal til excentrikerrunden. Og lige i forhold til Bowspring og andre, nu skal jeg ikke sammenligne det med noget andet, men der er andre forskellige former for nyere udvikling af yoga, ikke? Du siger til det, eller? Der er forskellige ting, der er i gang, okay, kan man sige. Forskellige bevægelsesformer, der er i gang lige nu. Ja, helt enig. Ja. Og det synes jeg bare er så glædeligt og spændende at se, ja. Virkelig. Ja. Okay, jeg skulle lige være sikker på, at du er med på, at der er sådan en tendens i det, at det udvikler sig det her, ikke? Men det har mennesket mere. Hvad er det for noget? Mennesket vil så gerne udvikle ting, og det er jo undersøgende og nysgerrigt. Men det kan også, jeg kan også godt føle det, når jeg er til undervisning i det, at nu skal jeg noget andet. Nu er nogen, der fortæller mig, at jeg skal noget andet, end det min krop egentlig har lyst til. Det kan jeg godt forstå. Hvad siger du til det? Ja, jeg siger, at det for det første kan jeg så godt forstå det. Ja. Ja. Og jeg genkender det, og jeg genkender det ikke kun fra mig selv. Jeg genkender det også fra en masse elever. Og når vi ligesom laver Bowspring-praksisen. Så jeg synes, det interessante er, det du siger, det er det her med, at jeg vil gerne gøre noget af det, som jeg plejer. Ja. Det er jo det, du siger. Er det ikke rigtigt? Jo, jeg plejer ikke at sige. Jeg vil gerne gøre noget af det, jeg plejer også. Og det kommer man ikke til, når man laver bogspil. Fordi det mærkes godt. Altså, det mærkes godt, det man plejer. Ja. Ja. Og det er noget af det, der er det mest udfordrende ved at starte på bogspring. Det er, at
det, der mærkes godt, det er ikke nødvendigvis det, der er godt for os. Ah. Ligesom det her lækre stykke chokolade, som jeg har kigget på x antal gange herovre i din fine skål. Det ser bare så godt ud. Det er og du ved godt, at det er også godt at spise et stykke chokolade. Men hvis nu der lå en hel plade, så kunne det jo godt være, at det ikke var godt. Ja. Så vi har sådan en, vi har en tendens til at opleve, at det, som vi er vant til, det er det gode. Og det nye, det er udfordrende, lidt farligt og provokerende. Og det er det, der sker, når vi laver bogspring. Hvorfor er det lige, at jeg altid rynker panden? Det er designet til, at du opdager det hele tiden. Eller hvorfor bider jeg tænderne sammen? Eller hvorfor trækker jeg hagen hele tiden ned mod brystet? Hvorfor runder jeg ryggen? Hvorfor trækker jeg skuldrene ind? Eller hvorfor åbner jeg hele tiden forsiden af brystet og trækker skulderbladene sammen på bagsiden? Eller hvorfor lukker jeg min mave? Eller hvorfor... Og så videre, så videre, så videre. Og hvorfor gør jeg det så? Nu har jeg lyst til at forsvare. Jeg ved ikke, hvorfor man gør det, men det er jo meget individuelt. Altså det der hvorfor, det handler jo meget mere om hele vores historie, kan man sige. Om hvad har du præcis været igennem i dit liv, som gør, at du har fået en vane med at gøre det ene eller det andet med kroppen. Og hvad har jeg været igennem i mit liv, som ligesom gør, at jeg har fået de og de vaner. Så det... Og så nogle gange de vaner, vi har, det er jo ikke engang vores egne. Ej, det er jo tillært. Ja, det er jo vores forældres dårlige vaner. Ja. Dårlige og dårlige, men altså, det er jo deres vaner, som vi bare har, fordi vi har spejlet os i vores forældre. Spejlneuronerne går i gang inden i os, så vi ser, og vi gør, og så gør vi det samme. Og så er det jo også noget genetisk selvfølgelig, som følger med. Men rigtig meget det her med, at vi spejler os, og så ligger der jo noget i vores kultur også om, hvordan må man være og ikke være. Altså, vi ser sydamerikanske, og vi ser sydeuropæiske kulturer, hvor det handler meget mere om at være numsen ud og frem af brystet, altså brystet frem, og danse, hvor man godt må ligesom slinger lidt mere med ballerne og så videre og så videre. Så det er jo, der er jo også noget kulturelt i, hvordan vi holder vores krop. Men bogspring i virkeligheden er vi ikke så interesseret i, hvorfor det lige blev sådan. Fordi det er jo terapi, kan man sige. Det skal bare laves om. Man kan sige, hvis du gerne vil være fri, og have og være helt fri, så at tillade det indre kropsrum, kan man sige, at have optimal åbning og frihed. Vi snakkede om ballonen før. Ja. Ja, det er et meget godt eksempel. Så kan man sige, at nogle af os har for vane ligesom at gøre ballonen lille på siden af kroppen hele tiden. Jo. Eller nogle af os har for vane hele tiden at synke brystbenet ind, og så er ballonen lille der. Så hvis man gerne ønsker sig mere frihed i sit liv, hvis man gerne vil have, at hele hjerteområdet skal kunne, og brystområdet skal kunne have mere fylde og frihed og åbenhed, og derfra se, hvad det gør ved ens attitude over for verden, og ved den respons, man får fra verden, og også ved, hvordan man tør træde ind i verden, og ind i sit liv, så er det da klart en sjov ting at gå i gang med at lave bogspring. Så kan det anbefales. Ja, det kan det. For det er ligesom ikke nok at rette sig op. Altså når man gerne vil genlære. For ordet ret betyder jo egentlig at være lige, ikke? Er vi enige? Gør det ikke det? Eller hvad? Gør det ikke det? At jo, være ret, det er at være lige. Men det kan man jo ikke. Man kan heller ikke. Og i bogspring vil vi ikke være rette. Nej. Der vil vi være kurvet. Der vil vi være kurvet. Man kalder det en dynamisk kurvet holdning. Ja. En dynamisk kurvet holdning. Og dynamisk fordi, at det er, når vi har den her holdning, som er kurvet hele vejen op fra og hele vejen ned. Ja. Man kan se det som sådan en bugtet form nærmest. Hvis man ser det fra siden af, så er vi klar og parate til at være på spring, og til at kunne bevæge os i en hvilken som helst retning. Vi kommer lige tilbage til det der spring. Ja. Okay, men så hvis man vil være fri og vil alt det her, men det var bare det for mig. Mit liv ændrede sig jo, da jeg mødte yoga. Ja, det var så fint og dejligt at høre. Virkelig, altså ikke fra første time overhovedet, det har man jo også fortælling om, men netop rejsen, netop processen med at opleve, hvad det gør i min krop og i mit liv. Mm. Så nu kommer du og siger, at det ikke er helt godt nok.
Jeg siger, det er godt og dejligt. Ja. Jeg siger, yoga er godt og dejligt, og jeg er dybt taknemmelig for alle de år, jeg har haft med traditionel hatha-yoga og restorativ yoga og astanga-yoga og yenga-yoga. Og... Er du også taknemmelig for astanga-yoga? Ja, det er jeg nemlig. Okay. Ja, i den grad. Okay. Sikke en power, jeg havde i de der år. Er du rigtig klog? En power. Det er bare mistet selv, og det skal jeg ikke kunne sige, om andre godt kunne have, kan have i astanga yoga praksis. Men det jeg mistede, det var, at jeg mistede den sensitivitet, som jeg i virkeligheden også er. Jeg er i virkeligheden et meget, meget følsomt, sensitivt og åbent menneske. Ja. Og det kunne jeg ikke rigtig have med ind i den praksis. Så det jeg oplever nu i bogspringpraksisen, det er, at jeg på samme tid oplever mig, at jeg kan være meget, meget åben, mild og venlig og super sensitiv. Og samtidig super stærk. Ja. Helt centreret og virkelig grounded. Hmm. Så jeg oplever den her dobbelthed, altså de her modsatrettigheder, at det virkelig kommer så smukt i spil i min bogspringpraksis. Må man kombinere det? Altså sådan lige lave et almindeligt hundestræk, og så lige lave et af de der med bukkede ben. Altså alle er der frie til at lave, hvad de vil. Lad mig sige det sådan her. Alle er der frie til at lave, hvad de vil. Jeg vil sige, hvis man gerne vil træne hen imod den her, det som man i bogspin kalder den her optimale alignment for funktionel, for hverdagsfunktionalitet, ja, for hverdagsbevægelser, så vil bowspring jo sige ligesom, at så er det mest optimalt bare at træne bowspring-praksisen. Det jeg hører, og det jeg har oplevet fra min egen krop, det er, at det er blevet sværere og sværere ligesom at vende tilbage til et hundestræk. Sværere og sværere at lave nogle af de andre ting. Mm. Jeg havde en elev, der sagde til mig den ene gang, da hun praktiserede, så sagde hun, det eneste hun kunne høre inde i sit hoved, det var, er der bowspring? Men der er ikke bowspring. Og det er jo ligesom død. Det forstår jeg ikke. Hvad? Når hun ligesom praktiserede traditionel yoga, så det spørgsmål, der kom inden fra hende til hende selv hele tiden, det var, jamen er der bogspring i denne her? Er der bogspring nu? Nej, der er ikke. Eller bogspring, altså du ved. Ja, så kigger så, det. Ja, så indvendigt i hende selv kom, der opstod der sådan et spørgsmål. Mm. Der opstod et spørgsmål omkring, jamen er jeg fri i min bevægelse nu? Er der springiness? Ja. Er der klarhed til, at jeg kan det ene og det andet? Og hvis det er det, man føler, der tjener en godt, at der er det i sin krop, så er det en god idé med bogspring. Alright, lad os lige afslutte excentrikerrunden. Fordi det håndterede du meget godt, det må jeg sige. Det er sådan noget, man godt kan blive lidt nervøs for, ikke? Også fordi jeg synes, det er så godt det der. Men så tænker man bare, ah, jeg kan ikke udskifte alt det, jeg er så glad for, vel? Men rigtig god svar. Men så vil jeg netop gå til de upassende spørgsmål, som ikke er helt upassende, for du har nævnt det et par gange med det her spring. Mm. Så hvad er det for noget med, at vi skal hoppe? Ja, hvad er det nu for noget virkeligt noget? Så hopper man på stedet, og jeg har set sådan nogle fine videoer med sådan nogle bounce. Jeg synes ikke helt selv, jeg kan få det til at ligne det, der i videoerne. Nej. Der må være en teknik. Ja, og det er jo helt klart det, der er. Teknik hedder jo bowspring. Ja. Så ja. Maria, du kommer bare, og så laver vi noget bowspring og bruger alle de her teknikker. Så kroppen skal ligesom, hele det der skal være klar, før man kan lave de her bounces. Der er flere dimensioner i forhold til den her springiness, som man gerne vil have fat i. Og den ene, det er det, som jeg var lidt inde omkring tidligere, det er, at hele kroppen er samarbejdende på én gang. Så man kan sige, at i bowspring, der er der kun i virkeligheden én position. Der er kun én? Der er kun én position, eller én stilling. Og det er bowspring. Og den holder du så i alt, hvad du laver. Ja. Ja. Hvad betyder det der bowspring egentlig? Altså, det er noget med at hoppe. Selve ordet, spring betyder jo at springe. Ja. At have springiness, at have sådan en fjedring også. Som en bue? Ja. Eller som en fjeder. Som en fjeder. Mere som en fjeder. Bouncende som en fjeder. Så det er faktisk doing, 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 doing. Så det alle stillingerne er for at holde den? Ja.
i alle positioner, du går ud i, der vil du gerne kunne have den her evne til at kunne bounce. Fordi når du har evnen til at, ligesom at kunne holde springy i din krop, så kan du også hoppe til hvilken som helst sted. Det vil sige, at du er klar til at gøre hvad som helst i dit liv, når vi snakker om det på et lidt andet plan. Ja. Du er klar til at gå i hvilken som helst retning. Du er klar til at hoppe baglæns til siden eller frem. Du er klar til at gøre det, der skal gøres. Så det er det, som den springiness, den handler om. Okay. Og det er også sjovt, for det er jo også det første, du svarede, var jo ikke noget med, var jo ikke så, altså det var det her med personligt ansvar, som jeg hørte det. Så for dig handler det meget om den indre transformation, som jeg også kan forstå det. Ja, ud igennem, vil have igennem. Ud igennem cellerne. Ja. Ud igennem cellerne. Det er det at være levende i kroppen. Og det er derfor, det er så det, jeg vender tilbage til igen og igen, det her med at blive menneske. Ja. Så springiness, det er afgørende for, at du kan gå de steps, hvis vi skal tale på det lidt mere som et mere billedsprog. Så det er afgørende for, at du kan tage steps i hvilken som helst retning. Og du får helt konkret der, når du laver din bogspringpraksis, får du en konkret fysisk oplevelse af, jeg er sådan en, der kan tage spring i hvilken som helst retning. Jeg er ikke tung. Jeg hænger ikke fast i noget. Jeg er let og opløftet. Og det er en af de oplevelser, som man får, når man laver bowspring. Det er, at man bliver let i kroppen. Man føler sådan en opdrift. En lethed. Jeg har lyst til, at du bare skal sige mere. Altså, det er virkelig fantastisk at høre. Ja. Ja, altså, det er sådan nogle affirmationer. Ja, ja. Altså, det er sådan, man gerne vil være. Ikke? Ja. Det er det. Ja. Ja, og når det er jo først, når vi mærker det i cellerne, at det klinger ind i os, at vi for alvor kan mærke, at jeg er sådan en. Jamen, det er jeg jo, fordi det er levende i mine celler, i min krop. Jeg er jo springiness. Det er jeg. Ja. Det er det, der er min essens. Ja, du kan jo forestille dig en person, der er meget deprimeret. Du kender jo selv, hvordan ser sådan et bryst ud? Ja. Brystet, det er sunket ned, det er tungt. Hovedet, det hænger. Vi kan næsten ikke komme ud af sengen. Der vil jeg sige, der er altså kontakten til kroppen er røget, ikke? For at man kan... Ja, men er i hvert fald type af energi, der er meget levende, nedadgående energi, der ligesom kun er levende i kroppen. Hvis vi skal snakke om Ayurveda, så er det ligesom kun den type energi, vi kan snakke om jordenergien og vandenergien, de energier, de er ligesom meget levende i kroppen. Okay, og i bowspring, der arbejder vi med, at alle typer af energier stimuleres hele tiden. Så både den opadgående, den udadgående, den indadgående, den nedadgående, alle energier på samme tid. Så jo mere du føler dig landet igennem dine fødder, igennem det, jeg tidligere snakkede om, the roots, jo mere let, nu endnu lettere vil du faktisk føle, dit hjerte er. Og vi har det jo i vores sprog. Vi siger, du er tung om hjertet, du er deprimeret. Så når vi føler os åbne i brystområdet og lette i brystområdet, så er vi ikke deprimeret. Så jeg kalder også bowspring for antidepressiv medicin. Ja, ej, hvor er det godt. Jamen altså. Ej, det er faktisk rigtig fedt. Så det skal på recept. På altså, en eller anden måde, så er det jo meget basic. Det er ret basalt. Men vi kender godt de her ord, vi putter på os selv, når vi har det på forskellige måder. Og det gør vi, fordi vi genkender det fra vores egen krop. Vi ved godt, hvordan det er at være tungsindig og tung om hjertet. Ja, vi ved, lukket hjertet også. Ja, lige præcis. Føler os hårde og lukket, og ikke kan mærke relationen til andre, eller ingen sammenhængskraft med andre. Ja. I den grad, ja. Ja. Men jeg kan godt tænke mig at sige noget mere om det der med springinessen, fordi springiness i kroppen, det kommer jo af den her sammenhængskraft igennem kroppen, i hele kroppen. Og i bowspring, så er hele kroppen ligeligt tonet, kalder vi det, hele tiden. Ja. Eller det er i hvert fald det, vi gerne vil invitere kroppen hen til. Så der er ikke en stilling, hvor vi ligesom kun træner arme, eller træner ben, eller nu træner jeg baller, eller nu træner jeg forlår. Fordi det hele er ligesom tonet og i spil, når vi er i spring. Ja. Og det, der er meget afgørende i både spring og for den springiness, det er, at vi arbejder med tonus af bindevævet, er vævet helt nede fra under fodsålerne af. Og derfor ser man de her sådan, lidt anderledes og sjove fodstillinger. Mm. Det får tone bindevævet på undersiden af foden,
og så arbejde, så tone op langs med bagsiden af lægen og bagsiden af låret, og så op af ballerne, så ballerne løfter sig op og bagud og ind imod sakrum. Så vi arbejder meget med selve ved bagsiden af kroppen i bowspring, selvom vi faktisk toner alle sider af kroppen lige lidt. Så ligger der nogle store kæder af muskler og væv på bagsiden af kroppen, som vi i den grad skal have fat i, og som vi ikke bruger, når vi lader ballerne hænge ned under vores krop, eller når vi tager bækkenet ind under os. Så er det langt sværere at få fat i ballemusklerne og få fat i ballevævet, fordi det løfter sig opad og bagud. Og det er derfor, når man ser en person i bowspring, så ligner det bare den der store booty, der er bag, ja, bag i. Der, nu du siger det. Ja, den der store booty, der sidder der om bagved. Ja. Men så det er for at få aktiveret det hele. Ja. Være på spring. Ja. Være fuldstændig klar. Ja. Så når alt er tonet fuldstændig ligeligt, så på hele kroppen, så er man let. Så er det ligesom, at hele... Man kan beskrive det på den her måde. Forestil dig, hele din krop er en ballon. Der er nogle balloner, der har nogle sjove former. Altså ballon ud i fødderne også? Ja, ballon ud i fødderne. Ballon i alt. Og så forestil dig, at ballonen er lidt slatten et sted. Der er ikke tonet. Der, hvor der er slatten. Nej. Så hvis du ligesom gør noget, kaster ballonen ned, så er den sådan... Blum, blum, blum. Ja. Den føles tung. Ja. Men hvis du ligesom... hvis der er tonus, altså der er spændthed, der luft. Vi skal have luft. Ja, der skal være luft indeni. Der skal være åbent rum inde i kroppen først. Og så skal der ligesom være tonus omkring. Ligeligt på hele vejen rundt. Så der ikke er noget sted, som der ligesom er slattent, kan man sige. Og det er jo ikke, fordi vi skal gå og være anspændte. Det er jo ikke det, du siger. Nej, det er en toning. Ja. Det er en toning. Og det, som vi vil opleve, det er faktisk, at når kroppen begynder at tone mere ligeligt hele vejen rundt, altså forside, bagside, og siderne, så vil vi opleve, at vi skal bruge færre kræfter. Der, hvor vi føler, vi skal knokle, det er, når der kun er en del af vores krop, der ligesom er på overarbejde. Mm. Og jeg tror, vi alle sammen har prøvet en eller anden krigerstilling at stå der, og lårene, de brænder bare som en og i. Ja, fordi det virkelig, de overtager alt arbejdet, og der er noget andet, der er gået på ferie. Ja. Og det er den samarbejdsevne, som kroppen har, ligesom menneskeheden i virkeligheden også har. Vi har evnen til at samarbejde. Alle lemmerne. Ja, det hele. Vævet, alt vævet. Ja. Og det glemmer vi bare. Men når alt det hele tones op ligeligt, så er der ingen, der er på ferie. Så er der ikke noget i kroppen, der er på ferie. Wow, godt. Altså, vi skal jo rigtig meget til at få den af. Selvom jeg føler, at vi først lige er gået i gang. Jeg har lige et sidste upassende spørgsmål. Tror du, at... Altså, der er jo ikke så mange stillinger i bowspring, uden at skal blive for tekniske, men der er jo et vist antal nu. Har du et nummer på, hvor mange der er? Nej, der er et vist antal. Og så tænker jeg bare, kan det så ikke også udvikle sig? Er det ikke ret sandsynligt, at man så finder på flere ting? Jo. Og det er godt nok. Ja. Det er ligesom det skal være. Ja, det altså, kan være, det skal hedde noget andet. Igennem de år, som jeg har været med nu med bowspring, der har jeg fulgt med i den udvikling, der har været. Og det er stadig nyt. Det er jo kun 4-5 år gammelt. Ja. Det er kun 4-5 år gammelt. Så det er stadig i udvikling. Virkelig stadig i udvikling. Og Desi Springer, hun laver, finder stadig på nye ting. Hendes krop, den er så intelligent og vågen. Så den åbner sig stadig ud i retninger og positioner, som man ikke ligesom havde forestillet sig. Så jo, jeg ser kun det her blive ved. Og jeg ser kun det her blive ved for at tjene alle menneskers healingsprocesser. Det her med at komme tilbage til at højne den funktionalitet, vi har i vores hverdag. Det er det øjmet, som det virkelig vil. Hvordan kan jeg lave nogle øvelser på en måde, som jeg faktisk gør ikke, som jeg faktisk på et tidspunkt ikke mere oplever som øvelser, men som jeg gør som noget, når jeg står og vasker op. Det vil sige, hvordan står jeg af min krop, når jeg står? Hvilken holdning står jeg med, når jeg... Min hverdagsposition. Fuldstændig. Ja. Jeg har undervist nogle ældre
helt op til, jeg tror den ældste, hun er 84. Mm. Wow. Og de har virkelig haft stor glæde af det her. Når vi bliver ældre, det vi ikke tænker på som unge, det er, hvor stor en glæde det er at kunne træde et skridt tilbage med den ene fod, og så knæle ned, ubesværet, komme helt vejen ned og kigge ind under sofaen eller støvsuge derinde, komme tilbage igen, komme ubesværet op igen, stå frem, eller bare komme ud af sengen. Så alle de her måder at bevæge sig på med ensartet tonus i kroppen. Tak, Ditte, selv for tak, det her. Maria. Hold op. Selv tak. Der er noget, der skal afprøves. Og et stort tak til dig, der har trodset højhastighedssamfundet og lyttet interviewet færdigt. Ditte Bygherr Holm Nielsen var min gæst i dag, og det er hun også i yogapanelet den 8. september 2017, sammen med Birgitte Gum Hansen og Anne-Charlotte Monrad. Du kan læse yderligere beskrivelser og præsentationer af dem og deres visioner og projekter på Facebook. Aftenen er altså en live begivenhed i Valby, hvor jeg er vært, men du stiller spørgsmålene. Jeg har så stor kærlighed til spørgsmål, at jeg faktisk foretrækker spørgsmål frem for svar. Så kom endelig, og lad mig høre fra dig, hvis du har nogle spørgsmål i den forbindelse. Jeg har ikke overholdt tiden helt. Ja, det er fint. Men 26 er den nu. Perfekt. Er det perfekt? Det er så perfekt. Det er jo simpelthen så spændende, og hver gang så siger du lige et eller andet. Hov, den lyser ikke hernede mere, men det er måske... Chris? Ja? Den er måske gået død for batteri. Tror jeg, det er, når den er gået død for batteri? Den er ved at gå død for batteri. Men hvornår stopper den? Den lyser stadigvæk, så jeg går ud fra, at den har optaget. Men da du tog den ned, så lyste den ikke? Da jeg lige kiggede på den nu, lyste den ikke. Hvorfor er det varmt?